Dog YouTube. Jeg har lige fundet nogle 3 nye spil, de ligger her. Den her har jeg vist fundet. Okay, den der viser jeg næste gang. Den tager ret lang tid. Så jeg har den der og den der. Vi starter med Minecraft, det kender jeg helt sikkert godt. Den der. Det er Mario. Ja. Så vi går ind på Mario. Vi vælger den til engelsk. Fordi jeg kan ikke finde det står polsk. Så ja, nu skal jeg lige se hvordan det er. Og I skal bare søge Mario Forever. Så kan I godt finde det, tror jeg. Nå. Nu skal jeg lige slå noget i dag. Så ja, jeg starter et eller andet sted der. Det er det mig. Så kan man, det er ligesom Mario på DS eller alt det der DS. Ja. Og det var det første spil. Ja. Ja, så går vi lige ud af det. Vi dør først lige. Sådan der. Wow! Nå, vi kan det bare blive ved. Så kan jeg lige se, hvordan det ellers er. Woohoo! Mega sjovt. Vi dør bare, hvad vi kan. Så, skal vi se. En af de sjoveste Mario-spil, jeg faktisk har prøvet. Det eneste, jeg har fået til computer. Altså Mario Games. Ja. Så tager vi lige den der. Wii, wii, wii. Okay, hvad var det snart? Game over. Game over. Woo! Så, game over. Så. Ja. Game over. Ja. Så tager vi det tredje spil. Hvor er det? Et eller andet. Ja. Så tager vi det her. Jeg skruer bare lidt for at komme derind. Så. Fuld skærm. Ja, okay. Nå. Et paintball-spil. Jeg er ikke inde i en bane lige nu. Her er alle de gun, man kan få. Vi tager jo bare den bedste. Og den der. Woohoo! Der kan man skyde alle mulige ting. Det gælder om at få flag. Okay. Så vi går på. Okay, så går vi herud. Og play. Join a game. Tager første. Skriv et eller andet. Og så kommer vi. DD. Måske hej. Og jeg gad vist ikke. Den der. Ja, så begynder den at load. Sådan der. Så tager det måske lidt tid om at gå i gang.
Runden 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu! Ui! Okay, jeg er blå. Er her nogen? Bare sige til. Ui, hvad er det? Er det is? Jeg ved, hvor de alle sammen er henne. Men så er det bare nemmere. Så lad os gå på den røde base og tage deres flag. Sådan. Haps. Jeg tror ikke, der er andre end mig inde på den her. Så vi prøver måske. Hey, der står en. Nej, helt ærligt, lige der. Okay, så vi tager den. Okay, den har en kode. Ned. Okay, det var det spil. Så de næste 2 spil viser jeg næste gang. Så vi ses.